Vi skal helt tilbage til år 2000, dengang der havde Danmark en europamester i rally. Han hed Henrik Lundgaard. Men nu er der altså et eller andet i gære. I 2016-2017 faktisk, der begynder vi så småt at lægge op til, at vi får en ny europamester, eller i hvert fald et nyt europamesterhold i rallysporten. Det er ganske usædvanligt, fordi Danmark har ikke de traditioner i rallysporten, som vi måske har inden for banesporten. Rally er noget ganske unikt. Og de to unge mennesker, der står her foran mig, det er lige præcis de to, der handler om. I kan jo få lov til at præsentere jer selv. Vi begynder med damerne. Jeg hedder Line Lykke Jensen. Jeg er co-driver. Og Line, du kører sammen med? Jakob Madsen. Og nu har I ligesom sat scenariet, og det I skal ud og køre i, det står sådan omme bag ved jer. Jeg ved ikke rigtig, om man kan se det her på billedet. Men i alle tilfælde, så er det en Opel Adam. Og det I skal ud og køre om Danmarksmesterskabet i år, det skal I gerne vinde. Og så skal I ud og køre nogle EM-løb. Og i 2017 er det så jeres mål, at I skal deltage, og måske endda, hvis det er muligt, vinde Europamesterskabet i Rally for Juniorer. Hvad er det, der har ført jer frem til der, hvor I er i dag? Jamen altså, det er jo... Vi for mit vedkommende, så startede jeg i 2013. På lige plan med alle andre faktisk, og var meget heldig ved, at jeg har en storebror, der selv kører rally og har været Danmarksmester 5 gange. Så jeg kom faktisk direkte ind i et importørstøttet team, Suzuki Motorsport dengang. Året efter 2014 fik jeg muligheden for at komme med og deltage i ADAC Opel Rally Cup sammen med Opel Danmark. Og det gik jo så meget godt, må man sige. Ja, det gjorde det. Der havde jeg ikke ret meget erfaring. Så vi fik en fjerdeplads med hjem der, og vi lå faktisk til at vinde det. Men ja, uheld er ude nogle gange i motorsport, så sådan var det. Sådan er motorsport. Der er altså kun en, der kan vinde. Så er der godt nok nogen, der siger, at resten det taber, men den holder altså ikke helt nødvendigvis i praksis. Der er også nogen, der både bliver nummer 2 og nummer 3. Det er derfor, vi har nogle podieplaceringer. Og hvordan med dig, Line? Hvordan kom du ind i sporten? Jeg startede tilbage i 2011, hvor jeg kørte lidt klassisk rallybil. Så i 12 havde jeg et par løb i en Suzuki og et løb i en Super 2000 med Esben Helund. I 13 kom jeg så til at køre med Kim Madsen, hvor vi blev en del af Peugeot Sport Dealer Teamet og endte med at vinde mesterskab i en 208 R2 i 2014. Og 15 hoppede jeg så med Jakob. Og så kommer det der 10.000 kroner spørgsmål. Det er, hvorfor sidder du ved siden af? Hvorfor er det ikke dig, der sidder og rusker i det der ret? Jeg tror, mine talenter de rækker bedst til højre for køren, så det er der, jeg finder mig bedst til pas. Og det er altså også ret afgørende, vil jeg nok lige sige, fordi hvis ikke du sender de rigtige signaler til de rigtige noter til ham, der sidder bag rettet, jamen så kører I af, når I kommer der med 150-200 km i timen ude på en lille smal skovvej, og det er selvfølgelig ikke specielt smart. Men det var jer to. Nu er der noget med en fremtid. Der er noget med et europamesterskab, der venter i 2017, og det skal I legne op til her i 2016. I skal vinde det her Danmarksmesterskab i år, og I skal også ud og prøve lidt kræfter med nogle EM-løbet par gange i løbet af året. Det er jeg jo glad for, fordi jeg speaker det jo altså fortsat på Eurosport. Så den vej rundt, der er jeg jo selvfølgelig interesseret i også at høre lidt om, hvad har I tænkt jer at gøre for, at i 2017, når sæsonen er omme, så siger jeg, wow, vi har fået danske europamester. Jamen altså, vi har jo tænkt os i år at selvfølgelig vinde Danmarksmesterskabet, det er helt sikkert. Så skal vi ud og have noget erfaring med de to af de EM-løb, vi skal køre. Der er 6 afdelinger i alt i 2017. Så vi skal have noget erfaring, se hvordan løbene er opbygget, og se hvordan med konkurrencen også. Den er jo som regel lidt hård, når man kommer ud og skal konkurrere. Har det nogen betydning for dig også, Line? Når du kommer ud der, du skal læse noter, men du skal vel læse noter på samme måde, og alligevel ikke? Altså, jeg har jo lidt mere travlt til udenlandske løb, end jeg har herhjemme, kan man vist roligt sige. Så helt klart, det udvikler mig som anden kører. Det har sæsonen i Tyskland sidste år også gjort rigtig godt.